Hej Annie. I dag skal vi lære at lave et skabelondigt. Vi har sammen læst Annas himmel første gang, og I skal så lave et skabelondigt ud fra det, vi har hørt. Et skabelondigt, det består af 5 forskellige punkter, og I skal selvfølgelig lave det ud fra Annas himmel. Det første punkt, det er, jeg tænker, jeg føler, jeg mærker, og det er ligesom og nu. Jeg har lavet et for at vise jer, hvordan man kan gøre, men jeg har lavet det ud fra Palle P. og Perlen, som vi læste i efteråret. Palle P. og Perlen, der har jeg skrevet for oven. Jeg tænker, at Palle P. er så glad for sin perle, at han vil passe godt på den. Og jeg føler, at Palle P. er ensom, men til sidst bliver han glad for sin nye ven. Jeg mærker, at Palle P. er nervøs for, at hans skat. Han køber mange våben for at passe på den. Og det er ligesom om, at Palle P. bliver mere og mere bange for, at nogen skal stjæle hans skat. Og nu har Palle P. fået en ven. Han er ikke ensom mere, og han har en at lege med, og ingen tager hans perle. Nu skal I lave en ud fra Annas himmel, og I skal bruge de samme 5 punkter. Jeg tænker, jeg føler, jeg mærker, det er ligesom og nu. Rigtig god fornøjelse.